5 Danish words today. Dag 11. Ord nummer 51. Et dyr. Et dyr. Et dyr. Et dyr. Dyrt. Dyr. Dyrene. I like animals. Jeg kan lide dyr. Jeg kan lide dyr. Ord nummer 52. Fisk. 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 En fisk. Fisken. Fisk. Fiskene. The lake is full of fish. Søen er fuld af fisk. Søen er fuld af fisk. Ord nummer 53. En fugl. En fugl. En fugl. En fugl. Fuglen, fugle, fuglene. Can all birds fly? Kan alle fugle flyve? Kan alle fugle flyve? Ord nummer 54. En hund. En hund. En hund. En hund. Hunden. Hunde. Hundene. Here is your dog. Her er din hund. Her er din hund. Ord nummer 55. En kat. En kat. En kat. En kat. Katten. Katte. Kattene. Cats catch mice. Katte fanger mus. Katte fanger mus. Sort, hvid, blå, rød, grøn. En bil, en bus, et tog, en båd, en cykel, et bord, en stol, en sofa. En lampe, et tæppe, et køleskab, en kaffemaskine, en ovn, en fryser, en elkedel, forår, sommer, efterår, vinter, solen. Et dyr. Et dyr. Fisk. Fisk. En fugl. En fugl. En hund. En hund. En kat. En kat.